Prinsessen på ærten. Nej, det er ikke prinsessen på ærten, men nu skal I se, jeg har en prinsessekrone hernede. Det er rigtig. Nej, det er ikke helt rigtigt, men I kan godt se, det er en prinsessekrone. Og hvad tror I, prinsessen hun hedder, som har kronen på? Hvad hedder en prinsesse? Ved I det? Der er en, der hedder Bille. En, der hedder Bille. Hende her, hun hedder Karin. Og hun hedder Karin Krone, fordi hun har en krone. Og hun er sådan en prinsesse, der rigtig, rigtig godt kunne tænke sig at finde en prins. I ved godt, prinser og prinsesser. Ved I? Ja, de er faktisk gift med hinanden, men inden de blev gift, hvad gør de så? Kysser. Nemlig, de kysser. Og hende her, Karin Krone, hun vil rigtig, rigtig gerne finde en prins.